Tidligere på RC. Lidt efter en pige, der kunne give mig ro. Hey. Åh, mand, han snakker mit sprog. Hej alle sammen, og velkommen tilbage til RC-kanalen, hvor jeg, Ludvig Christian, bringer en ny episode af kendte YouTubers show, hvor jeg laver sjov med danske YouTubers videoer, som I skal tage seriøst. I dag, der kigger vi nærmere på dramaet mellem Morten og Max Münster. Ja, og sidder ryge has, Morten, det er den bedste måde at få sin serie over på sin side, hva'? Nå, Morten, du vidste rigtigt blive der i Britain's Got Talent, hva'? Du vil måske hellere på det show understøtte din serie i Danmark, hva'? Jeg elsker mine fans! Look! Nå, men tilbage til dramaet. Det handler blandt andet om, at Morten føler, at Max' subscriberantal er gået i stå. Det er da klart, at hun ikke laver så mange videoer mere og mere. Hvor skal han ellers trække subscribers fra? En anden ting, Morten kommenterer på, det er, at Max han ser grim ud nu, fordi han har klippet sig skaldet. Det bliver min far i hvert fald ikke glad for at høre det der, og ham vil du i hvert fald ikke pisse af. Men ja, altså, jeg kan godt se en anden måde, at Max han kunne tiltrække subscribers på, det var altså godt ud. Men når det er nu ud af verden, hvad skal så hjælpe ham? Det gode content, han laver. Jeg vil gerne lige pointere Mortens måde at reagere til det her på. Max! Nej! Og så stiger han bare sådan. Førhen, da Max så godt ud, ikke også, der var han jo en rigtig model. Så det fik mig lidt til at tænke på, at gulddrengen går, da han skrev den der sang Model, ikke også, var den så skrevet til Max? Det kan være, at Max ville lige så vågen som mig og tænke, fuck nej, nu klipper jeg mig skælde, det bliver grimt. Lad os høre, hvad Max har at sige til alt det her. Alle så bedre ud, da de var yngre. Alle så bedre ud, da de var yngre. Nej, det tror jeg så ikke lige, nej, vi gjorde. Ah! Max, nu skal du ikke sidde der og lave høje lyde, vel? Hvis der du prøver at øve dig på at blive en pornostjerne som din bror, ikke også, så kan du godt tro om igen. Specielt om den ikke kan klare at blive reddet håret, vel? Hvis det selvfølgelig er det, du tænder på. Max går selvfølgelig til sin far for at få en konklusion fra ham af, hvem han synes, der er bedst. Og der svarer selvfølgelig Max. Hvor mange penge har du måtte tilbyde din far, for han skulle sige det? Det var alt for denne video, drenge og piger. Jeg håber virkelig, videoen gav jer godt grin. Husk ind i at tjekke beskrivelsen, hvor I kan finde Instagram, Facebook og Twitch. Tusind tak for denne gang, og så ses vi på mandag. Nu vil jeg tage at lave noget fælles drama med min lillebror, så jeg også kan få en masse visninger.